Hej Christian. EU, som også er en forkortelse af den europæiske union, har 5 hovedformål. Og de er kort sagt fred, handel, frihed til at rejse på tværs af landene, euro som valuta og menneskerettigheder. I EU er der 28 medlemslande, og inden for det sidste år har EU fået Kroatien som medlem. I EU-kommissionen sidder der 28 medlemmer, et medlem fra hvert land. Vores EU-kommissær er Connie Hedegaard, og hun er miljø- og klimakommissær. Og Connie og de andre kommissærer, de arbejder uafhængigt af de nationale regeringer. EU-kommissionen har eneret på at fremsætte lovforslag. Lovforslaget bliver så sendt til Ministerrådet og EU-parlamentet. Ministerrådet er et råd, som har 10 resortministerier. Inden for landbrug og fiskeri har vi i Danmark Dan Jørgensen, og det er ham, som sendes til EU, når der diskuteres fødevare, landbrug og fiskeri. Og i det europæiske råd, der mødes regeringscheferne sammen med kommissionsformanden og formanden for det europæiske råd. Og det er der, vi sender Helle Thorning afsted. Og Helle, hun bliver sendt til Bruxelles cirka 4 gange om året, hvor hun sammen med resten af det europæiske råd fastlægger EU's overordnede retningslinjer. Og de sætter altså dagsordenen i EU. I EU-parlamentet der er der 751 politikere fra 28 lande. Hvert land har fået et antal mandater tildelt. I Danmark har vi 13 folkevalgte danskere, som hver sidder i en periode på 5 år. Stemmefordelingen i Europaparlamentsvalget gjorde, at Dansk Folkeparti fik 4 mandater. Socialdemokratiet fik 3, Venstre fik 2, og de konservative, de radikale, SF og Folkebevægelsen mod EU fik hver 1 mandat, mens Liberal Alliance ikke fik nogen. Nå, men tilbage til lovforslaget. Efter at EU-kommissionen har fremsat lovforslaget til Ministerrådet og EU-parlamentet, så slås de to hver internt, før de mødes. Og når de så mødes, så skal der laves et kompromis. Og finder de frem til et kompromis, så kan de altså vedtage lovforslaget. Ja. Mie. Sig og. Og Maiken. totalt.